Vi skal i dag tale lidt om, hvad vil du med din kunst? Det er meget storslået. Så jeg har inviteret Bente indenfor, som jeg jo har fulgt med i mange år. Og Bente, ja. Hvornår startede du egentlig med at male? Jeg vil først lige sige tak for invitationen. Jeg startede med at male 2005, hvis vi skal have årstal på. Og det var ud fra, at jeg havde set dit bog, og så tænkte, det må jeg også prøve. Jeg havde malet lidt silkemaling og sådan ting, men ikke sådan noget stort. Ikke akryl overhovedet. Og så havde du i den første bog, der havde du et, hvor man sådan kom nem i gang. Og det her, det er mit første billede. Det er simpelthen dit første maleri? Det er mit første maleri, inden jeg kommer på kursus. Og efter det, der tænkte du, jeg måtte hellere komme på kursus. Hvor der nok er tiltrængt, ja. Jeg var dybt fascineret af, at man kunne bruge en masse forskellige materialer, og det er noget af det, jeg har samlet på i mange år. Det er forskellige ting og sager, for jeg synes, det er så synd at smide noget ud. Hvornår var du på dit første kursus? Jamen, det var jeg herude ved dig i 2006. Og det var en hel sommer, og det var lige på det tidspunkt, hvor jeg var holdt med at arbejde fast, fordi vi havde en virksomhed, og så var jeg blevet ansat der. Så jeg havde en sommerferie. Jeg har arbejdet inden for sundhedsvæsenet, og der har man ikke 14 dage sommerferie. Der har man en uge i sommerferien. Men nu havde jeg jo 3 uger sommerferie, og så brugte jeg en uge herude ved dig. Og jeg kom herud, fordi at du jo havde været i Afrika året forinden, og lavet en udstilling om Afrika. Og vi havde også været i Afrika i 2005. Vi har boet i Afrika, men vi havde været på en ferie. Og var dybt inspireret af alt det der med Afrika og ting og sager. Så jeg meldte mig på et kursus, og så kom jeg ud. Og det første billede, jeg malede herude, vi stod ude i haven. Det var en fantastisk sommer. Det var helt vildt inspirerende. Der var mange på kurset, som havde malet, var dygtige, og der var nogen, der aldrig havde malet før. Så det var sådan en blanding som surin med, men helt vildt lækkert. Og det første billede, jeg lavede ude i haven, og det, med farverne kan man nok også se, at det var sådan solen var. Det var sådan lyset var for mig derude. Og så kommer der jo sådan en ko. Fordi på det kursus, der var vi også ude at vandre. Og ned og kigge på køerne. Fordi det at tegne var jo helt vildt fantastisk. Og jeg opdager jo sådan set, selvom jeg godt ved måske, at jeg kunne tegne lidt. Men så opdager jeg jo, at jo mere jeg øvede mig i den uge, jo bedre blev jeg. Og det er jo så også det der vokser, når man først begynder, og man kan se, at tingene lykkes, så er det det. Hvad følte du, da du havde malet dine første billeder? Hvordan var følelsen? Jamen, jeg var kørt jo hjem herfra hver dag om aftenen, og var jo helt vildt tilpas, og John han sagde, hold da op, du skal bare afsted igen, ikke? Fordi han syntes jo bare, at jeg var vildt positiv og helt op at køre. Det var så sjovt og var så spændende. Og det er, når man kørte en farve ind over en anden farve. Gud, så skete der noget nyt der, ikke også? Og i og. Jamen, og den der glæde, synes jeg stadigvæk, jeg har. Og den der leg i det, fordi det var jo en leg. Jeg vidste jo ikke en skid om det her overhovedet. Blev det ved med at være en leg at male for dig? Ja, jeg synes, jeg har bevaret den der leg, men det er blevet sværere. Jeg får lært en masse teknikker og får lært en masse ting, og jeg har nok haft den indgangsvinkel til, når man går på kursus, at så får man, så finder man det, som folk de gerne vil undervise i, og så bruger jeg noget af det, hvis jeg kan. Men ellers så tager jeg oplevelsen med. Jeg synes stadigvæk, det er sjovt, men jeg synes også, det er sværere. Jo mere man lærer, jo sværere bliver det. Og jeg er nok en af dem der har ville arbejde med alt muligt. Altså, jeg vil prøve det hele. Nogle gange så jeg kom til at sige det der med, jeg er så gammel, så jeg skal det hele med, inden jeg når ikke kan mere. Så det har været, ja, det har været det, der har fyldt meget ved mig.
Føler du, du har en stil eller et gennemgående træk i det, du maler? Ja, nu synes jeg, at jeg begynder, og jeg kan genkende nogle ting i det. Men jeg er stadigvæk derude, hvor jeg eksperimenterer. Jeg er stadigvæk leger. Og jeg er jo blevet vildt glad for at lave ansigter i forskellige udformninger. Både det klassiske, men også det abstrakte. Og så er jeg jo også glad for at lave kroppe, kvindekroppe og sådan noget. Men jeg eksperimenterer stadigvæk med, og kan ikke sige, nu er det det, eller nu er det det, jeg gør. Jeg sluger det hele og skærer det hele med. Og søger, hvor jeg kan. Både med kurser. Hvad er det for nogle kurser, jeg kan komme på, som kan udvikle mig? Og hvis ikke jeg synes, at de kurser, jeg er på, at jeg har flyttet mig, så er det ikke der, jeg søger igen. Og det tænker jeg, det er sådan, jeg har valgt, at jeg vil arbejde. Men kurserne er vigtige for dig, synes du? Er det den vej, du udvikler dig? Ja, fordi at jeg jo får lidt den der, når jeg skal på kursus. Så er der jo nogle kurslærere, som underviser, hvor de ligesom siger, du skal være forberedt. Ikke? Og, altså, det der med, at man kommer på kursus og bare siger, nu tager jeg bare lige det hele ind. Der er nok kommet dertil at sige, jamen, jeg skal have en plan med det kursus. Hvad er det, jeg gerne vil lære måske noget mere om? Eller hvor kunne det være, jeg skulle flytte mig hen? Jeg har gjort mig nogle tanker, og jeg har også gjort mig nogle tanker om nogle motiver, hvad det er for noget, jeg vil male. Det gjorde jeg jo ikke før. Der tog jeg bare og slugte det hele råt. Der er jeg nok blevet mere striks med tiden. Nu er der så gået nogle år, fra du startede i 2005, og hvis vi nu siger, der er gået en 10 år, hvordan føler du 10 år senere, at du sådan havde det i forhold til at male? Var du blevet dygtigere? Jeg synes, jeg er blevet dygtigere, og jeg har jo som sagt gemt nogle billeder, for man ligesom kan se den der udvikling i det også. Og jeg synes også, jeg har fået en god ballast med nogle grundteoretiske ting, som jeg kan, og som jeg synes, jeg har haft lyst til at udvide til også at kunne fortælle andre. Og det er den der glæde i, det der med at male, og det med at folk, de skal finde ud af det der med at udtrykke sig med nogle farver og nogle former og sådan noget. Den vil jeg gerne give videre, og så derfor har jeg også begyndt at undervise, og det har jeg jo så også gjort herude og andre steder. Jeg har været på en børnebilledeskole nogle år, og så her hos dig. Jeg synes, jeg har flyttet mig i den retning i, at jeg måske bliver lidt mere frustreret over, hvordan jeg skal udtrykke mig, men finder også nok ind til nogle ting, når jeg ligesom går tid. Hvor der er nogle ting, hvor man tænker, det går som en leg, så kan man male billeder, og man tænker, wow, det kom bare i første hug. Så der var to billeder, det synes man bare, nej, det er ikke lige, er det der, man skal være. Ja. Hvor ofte maler du, og hvad gør du egentlig ved alle dine malerier? I starten, der malte jeg jo herude en gang om ugen, og så kom jeg jo hele dagen og var herude hver en gang om ugen. For derhjemme havde jeg ikke muligheden for at male. Jeg kunne sidde og tegne, og det gjorde jeg meget. Og det gør jeg stadigvæk. Jeg tegner dagligt. Nogle gange flere timer om dagen. Det kan også bare være enkelt morgentegninger. Jeg maler ikke hver dag, men jeg prøver på at male og tegne. Eller jeg prøver på at male hver dag, men jeg prøver at også bruge min kritik. Tænker over, hvad det er, jeg kunne tænke mig at arbejde med. Og på et eller andet tidspunkt, så det var så fedt det der med, at man havde 10 gange eller 12 gange, når man var på kursus, og så var der en sommerferie, hvor man ligesom kunne få malet det færdigt, man var begyndt på i den der periode. Men det gør så også, at nu står billederne jo sådan set hjemme bag sofaen. Eller i entréen for vores vedkommende. Jeg udstiller nogle steder. Men det vil vi rigtig gerne høre om i næste uge. Så foreløbig stiller vi alle dine billeder inde bag ved sofaen. Ja. Og siger tak, fordi du har fortalt om din udviklingsrejse i dine malerier. Maler du nogensinde dine billeder over? Nej, det gør jeg ikke. Jeg maler videre. Og det er også noget af det, du har lært mig. Fordi man hørte altid før, vi maler bare hvidt, vi tager den hvide kust.
Men jeg har jo også ligesom fundet ud af, at man faktisk godt kan bruge meget... Noget af det her, det er jo... Der har været billeder før. Den er helt ny. Her er der jo billede inde bagved, og nu er jeg så begyndt at sidde og tegne lidt ovenpå. Og prøve at se, om jeg kan skabe en historie. Fordi jeg synes jo også, at billederne skal fortælle en historie. Altså, det skal jo ikke bare være et farveresten. Man må godt fortælle en historie i billederne. Hende her, hun er også ud af et gammelt billede, der har været malet over nogle gange. Og der kan man jo bruge den der baggrund, som der er her på, spiller jo enormt meget ind i bunden på hende også. Og det synes jeg for mig giver en god effekt. Den kan jeg godt lide. I sidste uge fortalte du om hele din rejse frem til, at der stod tonsvis af malerier bag ved sofaen. Men de kan jo ikke blive stående der for evigt. Og på et tidspunkt må man jo træffe et valg med sine malerier. Hvilke valg har du truffet? Jamen i første omgang, så søgte jeg jo bare nogle steder, hvor vi var en gruppe her, hvor vi snakkede om, hvor kunne man udstille. Og det har jo så gjort, hængt billedet op. Få lidt hjælp til, hvordan de skal hænge, hvordan man får noget erfaring. Jo flere gange du hænger billedet op, hvor store skal de være, hvordan skal de hænge, hvad par passer sammen, og hvordan gør det. Og der er også noget med noget med visitkort og ting og sager, man skal have med i omkring det. Så du besluttede dig simpelthen for, at du ville udstille dine billeder? Der er jo også nogen, der beslutter sig for at lade dem stå inde bag ved sofaen. Ja. Altså, hvornår fik du den der tanke om, at du ville udstille, og hvad gjorde det ved dig at pludselig at få sådan en tanke? Jamen, det er godt godt spørgsmål, fordi hvad er det lige, man gør ved sig selv, når man hænger sådan nogle billeder op, når man har malet? Fordi man bruger jo liv og kraft og sjæl på at male de billeder og har arbejdet med dem i lang tid. Og man synes jo også, skal de bare stå derinde, og nogen spørger til dem, kan vi ikke se det, hvad du laver? Og så, jamen, så var det jo så tramt springen til at udstille. Og det er grænseoverskridende. Det skal jeg bare hilse at sige. Fordi det er det der med, at folk går ind og vurderer, og alle er enormt kloge omkring, hvad har du gjort der, og hvordan er det, og det ser da ikke godt ud, og det der, det kunne da lige så godt, og det ligner der ikke noget, og hvad er det? Og det skal man ligesom kunne bære og egentlig sige, nå, er det den mening, du har? Jeg tolker det lidt anderledes. Nu har du udstillet rigtig mange gange efterhånden. Altså, prøv at fortælle lidt, hvordan har du det i dag, når du udstiller? Jamen, jeg har stadigvæk sådan lidt ondt i maven. Eller ikke ondt i maven, sådan en spænding i maven i, at hvad siger folk nu til mine billeder? Men jeg synes også, at det, at jeg laver i dag, har jeg meget mere føling med, har jeg meget mere mig i, end hvor jeg måske før var præget af nogle andre ting, så synes jeg, at i dag er det mere et tema, når jeg vælger, at jeg skal udstille nogle steder, især hvis det er til nogle udstillinger på noget galleri, eller hvad det nu helst, så vælger man lidt et tema måske, sådan at køre lidt efter det. Og det kan jeg mærke, hvis jeg så maler i det tema, det gør mig anderledes, end da jeg bare malede for at male. Altså, der er ligesom, der kommer måske lidt struktur i det, men der kommer også lidt nogle andre følelser med i det. Og det er nok det, som på en måde overrasker mig lidt, at man bliver så følelsesmæssigt ramt i det, når så der er nogen, der siger noget, man ikke. Så... Når man stadigvæk sådan her. Når du så udstiller, så er der jo en risiko for, at du kommer til at sælge et maleri. Hvordan føles det? Så bliver man jo helt vildt glad, fordi der er nogen, der måske synes, at de vil have det billede, man har lavet op og hænge. Og nogen kan måske se det samme, som jeg kan i det. Eller, så bliver man glad. Men jeg bliver også sådan, at jeg tænker, er det bare med lidenhed, de har købt det maleri, eller hvad? Så der er sådan nogle, både og følelser i det. Og jeg vil så gerne, at det ikke kunne bare ramme mig i det der med, at hvorfor er det lige, jeg bliver så glad over at male? For jeg er jo så glad, når jeg maler. Kan det ikke være nok?
Men det er ligesom i den verden, vi er i, så det, at man får solgt et maleri, det er det første, folk spørger om. Har du fået solgt noget på den udstilling? Og så når man så siger, nej, det har jeg ikke. Nå, okay. Når du skal så lave en udstilling, hvordan forbereder du dig på en udstilling? Jamen, ja, for første omgang, så vil jeg jo gerne se, hvordan det lokale ser ud. Altså, hvordan, hvor kan vi være henne, eller hvor kan jeg være henne? Det er sådan, det er overordnet. Og skal jeg male noget nyt, eller har jeg noget, der passer til det tema, jeg eventuelt gerne vil male ud fra? Og så er der jo nogle praktiske ting, man skal sørge for, og sin hjemmeside, have den opdateret med, hvor man udstiller henne, og så videre, og så videre. Og så skal man sørge for at have noget visitkort, og man skal sørge for at have noget papir omkring en selv, altså hvor man har et CV nærmest, der ligger, så folk kan se, hvem man er. Det er der noget af det. Og så skal du jo også have købt nogle snore, og sådan at tingene de kommer op og hænger, de er pæne op og hænger. Kanterne på billederne, synes jeg også betyder noget. Og så skal man jo ligesom finde ud af, jeg kan se de første billeder, hvor jeg hænger op, ikke? Også de er jo i vidt forskellige størrelser. Men det ser jo fedt ud, når billederne har nogenlunde de samme størrelse, når de hænger i en udstilling. Så det er også noget, jeg gør mere ud af i dag, end jeg gjorde før. Hvor lang tid skal du have til at forberede en udstilling? Hvor lang tid? Altså det bedste, det er jo sådan set, hvis man kan forberede sig over før, hvor man ligesom får at vide, jamen nu kan du udstille i påsken, der er det tidspunkt og sådan noget. Men jeg er nok også sådan en person, der ligesom arbejder bedst under pres. Så der får jeg lavet noget, der får jeg gjort noget. Men jeg synes, at man skal i hvert fald have en par måneder til en, det synes jeg. Sådan at man ligesom kan få det ordentligt bygget op med, at man ligesom, så folk får den der oplevelse, når de kommer ind, at de synes, om det her, det er jo et univers, hvor man kan se, og hvad er det for en person, og hvad er det for noget, jeg maler. Det synes jeg betyder noget for mig. Og her til sidst, hvor ser du dig selv om 10 år? 10 år? Ja, nu er det jo det, at det at male, det kan man jo gøre, indtil man næsten ikke kan rejse op mere, man kan stadigvæk flytte penslen. Men om 10 år, jeg synes ikke, jeg har så lang en plan, men jeg har en plan i hvert fald for de næste 2 år. Nu er jeg jo blevet pensionist, den tid jeg var efterløn, der må man jo ingenting, så der malede man jo bare og prøvede på at få en masse viden om det ene og det andet og eksperimenterende. Nu må jeg jo godt udstille, og så kommer det. Det er med, at man ikke lige må, da udstillinger bliver afbrudt. Så jeg tænker, at 2021 og 2022 i hvert fald skal være året, hvor jeg giver den hele armen og bare skal ud og vise, hvad jeg laver og hvad jeg har lavet. Og det er både store og små steder. Hvad er din næste udstilling, og hvilke tanker har du gjort dig om den? Jeg er inviteret med på Limfjordens påskeudstilling. Der har jeg gjort mig nogle tanker om mine billeder. Jeg har 4 her, som passer lidt sammen. Og jeg tror, at jeg er blevet inspireret lidt af det moras, der har været i verden her i den sidste stykke tid. Hvor jeg har verdenskortet til at køre ind som noget af det samme i billederne. Og så de der ansigtsudtryk, hvor jeg gerne vil skildre. At vi er rent på skiderne. Det hele det er. Her der går det op i himlen, eller jorden, den brænder, og vi kigger bekymret på det. Her er vi endnu mere bekymret. Måske er der stadigvæk lidt lys, men her der er det helt mørkt. Og så er det ligesom her, der begynder vi at kommunikere med hinanden. Ved hjælp, og det at jorden ligesom kommer op i vores tanker, vi tænker lidt over det, så har jeg tegnet den her. Hun kom sådan set op af sig selv, og det
verden formerer sig tit, når det sådan ligesom er, at det begynder at ske noget. Og den sidste her er jo egentlig, nu er det ved at være okay igen, og vi sejler derudad.